Det her er min skuldercheck. Vi starter ved toppen og går ned til bunden. Start from the top, go to the bottom. Okay, vi har Animal Edwin grips af lille. Animal Barnes også. Ja. Så har vi Apex Bowl Bars i sort. Med et Gasmanias klistermærke der. Det kører. Vi har en Proto Half Knuckle. Den var blå, men jeg lige har farvet sort. Det gik meget godt. Og en sølv SMX, som jeg har farvet sort også. Og et blond headset. Jeg synes ikke, det er så godt. I hvert fald de nye blond hjul. 5-spoked. Og et til af dem. Jeg har til her. Og Attic-bremsen. Plastik Attic-bremse. Den er fin nok, jeg synes det virker fint. Så vi har noget Mob grip tape her. Og Attic JD dæk. Så det var mit scootercheck.